Det kunne godt være dig. Ja, jeg tror også, at det vil sige mig. Du ser meget reality, gør du ikke? Åh, oh, det gør jeg godt nok. Ja, mig. Ja. Sander Toft tror jeg ser mange serier. Jeg tror også Ø ser sådan noget. Ja, Ø, ja. Ja. Hvis man skal kende en serie, have en ny serie, så spørger man Sandra. Vi har også set meget Matador alle sammen. Ja, det har vi, men... Men den der ser mest. Jeg vil sige Sandra. Jeg tror Messenger, hvor man skriver beskeder. Jeg bruger mest Instagram og Snapchat. Og nok Instagram. Jeg er ikke helt stolt af det, men Instagram, tror jeg. Ja, jeg tror også Instagram og Facebook, faktisk. Instagram, den tror jeg også, jeg bruger mest. Ja. Selvom det er kedeligt. Så bruger også rigtig meget MobilePay. Der er lige gået 5 minutter, og jeg tjekker lige igen. Kan det være, der lige er poppet et billede op, jeg ikke kan se? Først like.